Og hvad så der, gaming ammunition? Rasmus, velkommen tilbage til med Hobro England Karriere, afsnit nummer 21, hvor vi er i februar 2019. Og vi har den første kamp i måneden imod Burnley, og kigger vi på strawpollen, så var det den, der endte på 4. pladsen, og altså uden for top 3, så det betyder, at vi ikke skal spille den, at vi skal simulere den. Og på første pladsen, der finder vi Manchester United med 37%, Watford på anden pladsen med 26%, og Birmingham på tredje pladsen med 22%. Så det er de tre kampe, vi skal spille i den her måned her, og så simulerer vi Burnley og Cardiff. Men hvis vi kigger på tabellen, så er vi lige nu på en 8. plads, og vi kan komme op på en 5. plads. Det er 4. plads faktisk, hvis vi vinder den her. Og Burnley er helt ned på sidste pladsen, så ja, der burde ikke være noget problem i den her, men man kan jo aldrig vide, når man simulerer jo. Så vi giver os bare ind i det, og så ser hvordan det går. Stærkeste opstilling som muligt, selvfølgelig. Og 10 minutter, ingenting. 15, ingenting. Gult kort til dem. Så er der næsten gået en halv time. Stadig ingenting. Og 1-0 til dem. På ham, der lige har fået gult kort. Hvor det er typisk. Og så en time, stadig 1-0 til dem. Kom nu, bro! Det er det stærkeste hold, helt ærligt. De slog Manchester United 4-0 på Old Trafford. Kom nu. Nej, okay. FIFA, det er sgu forvirrende nogle gange. Men vi taber til bundproppen Burnley 1-0. Sådan nogle dage er der jo en gang imellem. Og nu er vi så nået til omkampen i FA-Cuppen imod Birmingham City. Og den sidste kamp endte 1-1 på deres hjemmebane, så nu er det tid til det omvendte omgør på vores hjemmebane, hvor vi forhåbentlig har en lidt større chance. Og velkommen til FA Cup opgøret imod Birmingham City i FA Cup'en. Jeg har sagt FA Cup'en 2 gange nu. Men ja, vi skal kæmpe på deres arena igen. Her har vi vores opstilling med en del reserver, fordi de skal også have chancen en gang imellem jo. Og der er også kamp igen om få dage igen, så vi skal have sparet på deres energi. Og ude af holdets opstilling. Så lad os få sparket kampen i gang, og jeg håber på et godt resultat. Og BANG! Wow, står en lige i vejen. Hele tiden, mand. Åh, kan I taste af? Lige ved siden af. Der var ret til stak næsten af. Ja, det var så antiklimatisk det der. Og vi får heller ikke med ud af det. Vi må gå til pause med 0-0. Efter en utrolig kedelig første halvleg, hvor der ikke er sket noget som helst, synes jeg. Men vi må håbe på en bedre anden halvleg, hvor der sker lidt mere i hvert fald. Og de sparker anden halvleg i gang. Og godt løbet Ryan Phillips! Ryan Phillips! Fantastisk løbet af Ryan Phillips! Sådan, mand! Han er så sindssyg af en venstre bakke at være. Så hurtig, så dribbende og så genialt, det er så sindssygt! Og endelig forløsning. Det er så godt at se Ryan Phillips. Igen, han burde bare være wingspiller, det burde han virkelig bare være. Og utroligt at tænke, at det er Ashley Cole's weekend, og det er jo slet ikke minder om hinanden overhovedet. Så det var 1-0 efter 55 minutter spil. Og Sean Harvey! Suser lige forbi. Der er ingenting. Dope! Hvor er det bare en kikset afslutning, det der. Sikke en redning, mand. Wow, jeg troede, den gik ind, den der. Der var rette. Fantastisk. Hvor så det godt ud, det der. Hold det hele op, mand.
Jeg havde ingen idé, om der ville gå ind den der, men det gjorde den så. Imod alle odds. Hold da helt op, Navarrete. Jeg var lige ved at miste håbet til dig. Og så lavede du lige den der. Det så altså godt ud, synes jeg. Lige med et forkert B. Får han lige skruet den der ind. Og så rammer han stolpen. Jeg synes, det ser utrolig godt ud, sådan der. Og så er sejren uden tvivl vores. 2-0 i det 90. minut. Og så må der blive fløjtet af lige om lidt. Men så skal jeg lige have taget en udskiftning først. Nå. Jeg nåede lige at gå ud af menuen, før at jeg kampen blev fløjtet af. Men ja, det var en meget irriterende kamp, det her. I hvert fald første halvleg, også lidt anden halvleg. Men det blev lidt bedre her i første halvleg, eller anden halvleg, som vi lige kunne se her. Ingen af spillerne var specielt prængende, men ja, det var stadigvæk en okay præstation, når man tænker på, at det var næsten udelukkende reservespillere, det her. Kampfakt her, vi var totalt dominerende. Vi havde faktisk for en gang til mest boldbesiddelse. 10 skud og 6 af dem på mål. Man of the match, Navarrete, fordi han både scorede her til sidst, men også fik assisten på Ryan Phillips' mål. Og så vil Filho allerede mere i løn, det må vi lige gå ind og kigge på. Filho vil gerne gå fra 2200 om ugen til 3900 om ugen, men jeg beslutter mig for at give ham 5000, for det er ikke særlig meget, han får i løn lige nu, når man tænker på, at han er Premier League-spiller og alt muligt. Så han får det et år og stjernespiller. Så er vi så kampen imod Cardiff på hjemmebane, og de er vist på en, hvor de er henne, 17. pladsen lige nu. Og vi er stadig på en 8. plads. Jeg tror i hvert fald, vi var på en 8. plads sidste gang, vi kiggede, men i hvert fald, den skal jo også simuleres, fordi det var faktisk dem, der fik færre stemmer med kun 4%. Så lad os simulere den og håbe på et bedre resultat imod Burnley. Men kender jeg simuleringen ret, så får jeg trav af på 1-0 efter kun 2 minutter. Ja, okay, måske er simuleringen god mod os i dag. Og så er der skade til dem. Det er gode tegn. Gode tegn. Eller et godt tegn, hvis man skal være grammatisk korrekt. Første halvleg er stadig 1-0. Jeg vil gerne have en udvid. Fred Phillips på 2-0. To mål i to kampe nu for Wright Phillips. Han er så fantastisk, han er. Risgaard skadet igen. Rødt kort til Navarrete. Eller ikke Navarrete, Van der Laren. Et mål af Filho. Og så er 3-1 til dem. Men ja, i hvert fald godt resultat. Vi vandt der i hvert fald. Bare ikke særlig godt med rødt kort til Van der Laren og en skade igen til Risgaard. Det er den tredje skade, han har fået på den her sæson her. Jeg håber virkelig ikke, at det er forværdeligt lang tid. Han er blevet skadet i 2 måneder. Han elsker at blive skadet, Mathias Risgaard, kan man se der. Så har vi så en udebane kamp mod Watford, som lige nu er på en overraskende 3. plads i ligaen. Og de har faktisk en ret solid 3. plads, hvis man ser på det. Og vi er stadig på en 8. plads. Og vi kan jo godt huske, hvad der skete sidste gang, vi spillede ud mod Watford på hjemmebane. Der blev vi ret meget slagtet, måske. Men ja, vi skal forsøge at hævne os i dag på udebane. Og her er vi så samlet på Vicarage Road, tror jeg, der står. Hvor vi skal imod Watford. Og der har vi så Watfords opstilling. Svært at se, hvordan de kan være på en tredje plads, fordi jeg kender ikke mange af de der spillere der, men men ja, FIFA er sært nogle gange jo. Og vores opstilling, hvor den eneste forskel sådan set bare er, at Van der Laren er rødt kort, og Risgaard han er skadet, så ja, det er bænken, der ser anderledes ud. Men lad os da få sparket kappen i gang og håbe på, at vi kan få hævnet os. Wow! Slap af. Nå, ja, igen var vi ved at sætte et kontraløb op, men selvfølgelig skal dommeren fløjte af, lige når vi er i gang med det. Så endnu en gang en kedelig første halvleg, hvor der ikke er kommet frem til så mange chancer. Så vi må gå til 0-0 med pausen, hvilket egentlig ikke er utroligt utilfredsstillende, hvis man kan sige det. For det er jo tredjepladsen, vi spiller mod nu. Og de sparker anden halvleg i gang. Wow, jeg indså slet ikke, han skød til Minucci der, og jeg troede, han var offside, så jeg fik ikke reageret ordentligt nok. Det her kunne bare vel ende galt, og det gjorde det også. Watford. Hvad er der i vejen med jer? Hvordan kan I gøre det der, mand? Ej, det var nok meget forkert af mig at tage Per Kastens Blue Torbjørs frem til at løbe ind.
og prøve at tage ham, det, for så står han jo fri. Det var... Den fejl tager jeg på mig. Så det var 1-0 til Watford efter 55 minutter spil. Nu skal det være der! Wow! Lige på mål, mand. Hvad sker der? Og Sepp Kiel! Også lige på mål, mand. Hold nu op, mand. Wow, dommer! Wow! Wow! Dommeren kunne lige have... Det bliver garanteret ikke sådan noget mål der, men... Hvad sker der for dommeren, at han bare står i vejen midt i det hele? Og sikkert har skadet en af mine spillere nu. Nå... Det blev et utroligt nederlag til Watford. Men igen, ja, det er jo tredjepladsen det her. Der burde ikke være nogen skam i det, men jeg synes bare, vi burde have fået mere ud af det. Ja, kampfaktorerne siger, at vi stod ret lige, og vi havde løbet flest skud, og også flest på mål. Men resultatet løber jo ikke. Man of the match, ingen på vores hold, fordi der var ingen, der fik prængende karakter ud over Selvaki, men det gør han jo altid. Til gengæld så bliver det deres målmand, der bliver man of the match. Filho har i den mest accepteret sin nye kontrakt. Så er der så endnu en gang sket det, der dukkede en kamp op, uden at den var synlig i starten af måneden. Men det var jo fordi, vi kvalificerede os videre til næste runde af FA-Cuppen, da vi slog Birmingham. Så vi skal imod Swansea nu, og den skal simuleres jo, fordi den var ikke med i afstemningen åbenlyst jo. Så vi skal også spille kampen mod United. Og der er med enkelt reserver, fordi vi skal jo spare på energien på nogle af spillerne til kampen mod United. Og 10 minutter stadig ingenting endnu. Selvfølgelig jo, det var kun 10 minutter. Og 1-0 på Navarrete, sådan. Så træder han til og gør det igen. FA Cup-helten kan vi efterkommen godt kalde ham. Og en time stadig. 1-0, sådan. Hold den. Det er fint med 1-0, bare hold den. Det er en meget intens kamp, kan vi se. Kom så, hold den. Og vi holder den. Fantastisk. 1-0 på Navarrete. Og vi er videre i FA-Cuppen igen. Jeg ved i hvert fald ikke, om der er to runder, eller kun én runde, men... Jeg er i hvert fald en god sejr over Swansea i FA-Cuppen. Så er vi så kommet til den sidste kamp i måneden imod Manchester United, som jeg også har ventet længe på. Den mest stemte kamp i den her måned her. De er på en 4. plads, vi er på en 8. plads, som I så åbenbart er meget glade for, den 8. plads. Så den her gang skal vi imod på hjemmebane, og vi må se, om vi kan ydmyge dem på samme måde. Og så skal vi så imod Manchester United på DGS Arena. Og her har vi så vores opstilling. Selvfølgelig den allerstærkeste som muligt. Og Manchester Uniteds opstilling med ikke rigtig... Jo, fuldkommen samme spillere lige undtagen med Elliot på mål og Gullivan. What? Hvad? De har Javier Hernandez, Tiger Ito. De solgte ham til Leverkusen. Har de virkelig købt ham tilbage? What? Hvordan? Måske er de ikke opdateret transfertingen. Det kan godt være, at Tito Itron blev solgt i slutningen af transfervideoet, så er det ikke blevet opdateret, da jeg startede den her karriere her. Jeg ved det ikke, nå. De sparker kampen i gang, så lad os håbe på det. Ja, se om vi kan ydmyge dem igen. Lad os bare håbe det. Nu ved I godt, hvad det er tid til. Det er ved at være længe siden nu. Michael Cox skal skyde en af sine kendte straffespark. God start. Traoré, hvad laver du der? Sådan der. Michael Cox er på plads. Kan han måske gøre det igen? Han har ikke skudt et stykke tid. Heller ikke på straffespark. Så lad os se om... Venstre side var næsten ikke noget givet side, men det var det så alligevel. Michael Cox tilbage på måltavlen. Efter rigtig lang tid uden et mål, så slukker han endelig sin måltørke. Det var lige før, det ikke var den rigtige side der, men venstre side altid rigtig side, som I kan se der. Og de er stadig ikke rigtig mig ud. Hvor det sjovt. Michael Cox 9. mål i Premier League. Og det var 1-0 efter 25 minutter. Åh,
Ej, det var næsten et gratis mål, det der. Så sad jeg lidt for kæphøj og prøvede at skyde udefra. Øj, Michael Koch. Lille mand, da. Og Minucci slipper igennem, så er der også en fantastisk redning. Og det var også alt for den første halvleg. Positivt kan vi da sige, det er ikke det samme United-hold vi mødte, da vi var på Old Trafford. Den her gang undervurderer de os godt nok ikke. Så de giver os kamp til stregen lige nu, og vi har en i gåseøjne sølle 1-0-føring ved pausen. Og anden halvleg sættes i gang. Whoops. Selvagi, tak. Nå, der blev så heller ikke plads til mere i anden halvleg. Der skete heller ikke så forfærdeligt meget, men vi holdt det trods alt 1-0-føringen og trækker sejren hjem. Alle tre point. Sådan, det er det, der tæller i sidste ende. Og United var faktisk virkelig en trussel den her gang her. De kom frem til nogle chancer, man kunne bare ikke helt fuldføre dem. Men de var i hvert fald meget farligere i den her kamp her, end de var på Old Trafford, så de har lært deres lektie, må man sige. Kampfaktorer er faktisk ret lige, i hvert fald boldbesiddelse er i hvert fald meget lige. Og så havde vi lige en lille tand, flere skud og flere af dem på mål. Man of the match, hvem andre end Selvagi, som reddede os mange gange med nogle gode redninger. Som, ja, det lød meget dumt det der, men det gjorde han jo. Michael Koch med 6,8, Sean Harvey med 6,8, Traoré med 6,7, Sam Gilbert med 6,7, og ja, det er ikke brændende karakterer, men det er stadig 3 point, der tæller i sidste ende. Og det var så det hele for den her omgang her, så jeg håber, I nåede det der afsnit her. Det var sådan, ja, blandet afsnit altså. Vi scorede ikke så mange mål, kan vi godt sige. For ja, det bliver sværere og sværere for mig at komme frem til chancer langt grund nogle gange. Holdet svinger utrolig meget i form, sådan hele tiden, men det er jo nok bare det, der gør det spændende, tror jeg, håber jeg i hvert fald. Men håber I kunne lide det afsnit her, som jeg lige sagde, tror jeg. Hvis I kunne lide det i hvert fald, håber I vil trykke like. Og ja, der er selvfølgelig en straw poll til næste måneds kampe. Her har vi kampe imod Sunderland på udebane, Southampton på hjemmebane, Manchester City på udebane og Swansea på hjemmebane. Så det bliver der selvfølgelig lavet en straw poll med, som I kan stemme på, hvor I skal vælge 3, og så de 3 vinder spiller vi så i næste afsnit. Men nå, for 6.700. gang, tak fordi I så med, og indtil næste gang må I have det rigtig godt, og vi ses.